Det gamle Egypten udstilling. Det ligner jo mumiens halskæde. Se selv. Det må være der, den skrav er. Men udstillingen ligger langt væk. Det vil tage en evighed at komme derhen til fods. Det gør intet, panda. Vores held fortsætter. Se. Bjørnehæld. Lige præcis, skatter. Til salg. Den dejlige duft af brugt bil. Ups, vi glemte næsten at betale. Vi har brug for en voksen til sådan noget her. Hej så her, betjent. Hvad kan jeg gøre for dig? Ved du, hvorfor jeg stoppede dig, Marker? Fordi jeg kørte for hurtigt. Ja, det. Og så ignorerede du stopskilten og kørte ind i ting. Bare for at nævne et par af overtrædelserne. Jeg bliver nødt til at skrive dig. Han vil skrive mig. Hvad betyder det? Måske en autograf eller noget? Nå, det gider jeg godt. Skriv mig. Ja, du må meget gerne skrive mig. Hej så her. Synes du, det var sjovt? Hør, hvad der er sket med dit ansigt? Hvorfor har du bandager på? Det, ikke noget. Jeg har bare meget følsom og blød hud. Fortæl mig sandheden, Marker. Det kan koste dyrt at leve for ordensmagten. Vis mig dit kørekort og registreringsattest. Okay. Her har du mit kørekort. Hey. Prøver du at bestikke mig? Ja. Nu er det nok. Hvis du fortsætter på den måde, ryger du i spillet. Tag de solbriller af og kig på mig, når jeg taler til dig. Nu! Nej, hvad gør vi? Bare rolig, jeg har ordnet det. Okay. Så gør jeg det. Hvad? Er det dine øjne? Nej. Det kan ikke passe for. De ligner jo mine øjne. Wow, det må være bjørnehæld. Du slipper for denne indgangskø. Det er ikke hver dag, man møder nogen med så smukke glukker. Der er der jagtmarker, ikke? Det er svært for folk med øjne som os to. Hold nu øjnene rettet mod trafikken fra nu af, ikke? Vi ses du. Nej, det er næsten midnat. Træd på beateren. Pas lige på kantstenen! Jeg prøver, jeg prøver! Det skal jeg nok betale for. Sådan! Kom med, brødre! Nu har vi chancen! Lukket. Hej så! Jeg kommer for at se mumieudstilling. Behold byttepengene! Kom nu, kom nu! Tiden er knap! Hurtigt, gutter! Hvor er graven henne? Hvor bor du henne? Jeg kan ikke svare, panda. Det er en mumie. Men se, derovre. Symbolet. Vi må skynde os, mumiens forbandelse starter om cirka et kvarter. Wow. Se, mumiens grav. Fart på, brødre, inden vi bliver forbandet. Hvad, Chris? Stop! En sikkerhedslaser. Pyha, det var tæt på. Forsigtigt, Chris. Se der. Men vi skal igennem, og det haster. Har du en plan? Ja, bare kom med mig. Wow, wow. Rolig, rolig. Næsten. Er alt, som det skal være dernede? Okay, små skridt. Rolig. Wow. Oh! Det lykkedes. Kom så, vi kan godt.